Det bliver ketchup, der vinder foran mayonnaise. Sammen med sinep på tredjepladsen, og manden går glad derfra. Har lige fået sådan en dejlig hotdog. Lige nu sidder du i en kommentatorboks, og der sker ikke så sindssygt meget foran dig lige nu, forestiller jeg mig. Nej, det gør der ikke. Vi skal se, om du kan finde ud af at følge musikken, de temposkift, der er i forskellige stykker musik, og kommentere ligesom det. Kommentatoren Stotland nu her med Henrik Lindegaard. Er du klar? Jeg er klar. Ja, det er jo en dag, hvor dropperne begynder at dryppe ned over Plateau de Bay, og folk de sådan på et eller andet niveau bare venter på det, der kommer til at ske senere på eftermiddagen. For lige nu er det sådan lidt tilagtigt noget, men så pludselig kan jeg se, at der bliver bestilt noget over i pølsevognen lige overfor. Hvad bliver det? Bliver det en sandwich? Nej, det bliver en hotdog! En fransk hotdog! Og lige om vi skal han skal have ketchup! Det bliver ketchup, der vinder foran mayonnaise! Sammen med sinep på tredjepladsen, og manden går glad derfra. Har lige fået sådan en dejlig hotdog, og så er det ellers og så helt langsomt ud at sætte sig for og spise den et stille og roligt sted, hvor folk kan... Og så hurtigt igen! Og så skal vi op i tempo og have gang i den her... der kommer to mand nu. Hvad bliver det ud? De deler hatte ud. Det er dem fra spejepølsen. Det er Cousinou-hattene. De er røde og hvide, og folk lige kæmper om at få fat i de her hatte nede på målstregen. Og der er så flest mennesker med de gule hatte. Du er god, Lilliger, er du! Arh, det fortjener en fanfare. Det var fremragende, det der. Dejlig straf i dag. Og jeg kan lige så sige, jeg lyver ikke, der bliver delt hatte ud, og der er en pølsevogn.